YouTube. I dag vil vi åbne sådan box. eller unboxing. Sådan en Boxing. booster. Eller sådan en med 10 boosters, 2 lemon og En plakat. ja. Og I kan lige se den. Ja, vi ser ud til, at vi har Ronaldo. Og jeg tror bare, vi går i gang. Ja. Og så vil vi lige prøve at åbne den. Så tager vi kortet op. Du tager kortet op, Du tager det her kort op, lillebror. Du tager det her kort op. Ronaldo. Så finder vi lige. Stop. Så finder vi lige den anden. Den er her. Det er Victor Fischer. Jeg aner ikke, hvem han er, men ja. Victor Fischer. Og så har vi sådan nogle kort her. Vi har det er 10 boosters og så en plakat. Så jeg skal lige prøve at dele noget op. Vi sætter bare... Nej, det skal vi ikke til. Jeg tror bare, vi åbner. Den. Der er ingen fejl. Okay, så åbner du den. Så starter jeg med at vil åbne her. Som først er der den her. Den her. Den der. Så åbner jeg lige en mere. Du åbner 5, og så åbner jeg 5. Det var rigtigt. Så I må håbe, der er nogen, der vinder omvendt. Så har vi ham her. Okay. Så har vi ham. Ham. Og så har vi. Kan det passe? Ja, det kan godt passe. Så åbner vi denne. Så har vi. Nej, og vi fik Ronaldo i starplayer. Ja, hvor godt. Så har vi her. Og her. Nu er der desværre kun 7 pakker tilbage. 7 pakker tilbage. Ret mange pakker. Det er kun 35 kroner. Og så har vi der en fan favorite. Der. Og den der. Og så har vi den der. Og den der. Og så er der kun én pakke, som jeg åbner. Så er der noget godt? Og der var den her. Logo. Ja. Godt nok. Så har vi den her. Den her. Der. Det vinder. Der. Og den der. Og så vil min lillebror tage over. Så ruller jeg lige lidt op. Så Ja. Det her. Så er der denne her. Der er denne her. Der er denne her. var der nogen, der vendte på bagsiden? Nej. Og så kan vi lige vise det.
skal jeg vise? Skal jeg bare vise? Nej. Og der er en, der vender om. Der er en, der vender omvendt. Der var ham her. Vi behøver ikke at gøre det der. Ham her. Ham her. Se, min lille brønd er meget. Der er en, der vender omvendt. Kom så. Ham her. Hey, game changer! Wayne Rooney, game changer! Yay! Perfekt! Lige det, vi manglede. Og så har vi ham her. Og så har vi ham her. Der er desværre kun 3 pakker tilbage. Men vi åbner. Det er så spooky. Vi håber. FC Bayern! Yay! Godt. Og så er der ham der. Ham her. Ham her. Og ham her. Og ham her. Så næste pakke. 2 pakker vi gør. Pisse spændende. Så får vi nummerne. Så YouTube. Og vi har også fået købt en ny mappe. Ja, Det er den. rigtig godt. Ja, ja. Den Der er... er denne her. Denne her. Denne her. Og en impact thing. Og den tilbage. Nu er der kun denne her pakke tilbage. Og vi håber, vi får det bedste ud af det. Og så vi har jo allerede fået den her. Den der. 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 Der er desværre en Der. god. Den der. Og det er jo mange. Der er en pakke. Der er sådan en her. Der er på en slags. Det er sådan. Og så er der sådan en her. Og som regel, så kan I bare skrive noget i description, hvis I vil bytte med os. Det kan I jo godt. Så finder vi ud af det. Og YouTube, Der er desværre ingen flere, men der er sådan en her. ja, den skal vi ikke til at vise. Men det var hyggeligt YouTube. Og I kan lige se, hvor stor stak vi fik. Det her, det er de normale. Det er base cards. Og fik den her. Ja, vi fik en hel masse. Ja. Og denne. Det er sådan. Men YouTube, så vil jeg egentlig bare sige farvel. Og vi ses næste gang. Og jeg får nok også nogle venner med næste gang. Så vi ses.